Goddag YouTube, velkommen til. Velkommen til Dennis Sibbo. I dagens video vil jeg ikke lave så meget. Jeg vil lige fortælle, at jeg er glad for, at en af mine bedste venner og at min far... Undskyld, bogs. At de har subscriber til mig, så jeg gerne sige tak til min far og til min rigtig gode ven, August. Ja. Det er så rørende. Jeg vil bare sige tak, fordi I følger mig og er der for mig. Jeg synes, det er fedt. Også bare, at jeg bor hos min far, og August, han bor så sindssygt tæt på, så altså, jeg kan bare gå ned til ham. Jeg har ikke lige fået tjekket min subs endnu, men hvis der er kommet nogen, så vil det da være rigtig fedt. Og så vil jeg sige tak til jer, der subscribe, hvis der er kommet nogen. Det kan jeg tjekke her bagfra. Meget undskyld, meget uprofessionelt ikke at tjekke det endnu. Men ja, det var sådan set bare det. Altså, ikke sådan så meget i dag. Jeg har så fået den her almindelige lighter. Uprofessionelt virker ikke engang, hvis jeg har de her. Det kunne være så godt bloopers, det her. Sådan. Åh nej, mit billede brænder. Nej, det er godt. Men tak, fordi I ser med, og at I er der for mig, når jeg har brug for jer. Det betyder rigtig meget for mig. Tusind tak.